Jeg tager på stranden i dag, sælger den Lunds strand og nede i fortet sammen med en god fredsveninde her nu efter fødselsdagen. Så tak fordi I så med på sidste video. Det var virkelig en fantastisk aften. Det er sidst. Så tager jeg til hele organisationen og så bagefter. Så jeg til Charlotte Lund her i det her fantastiske sent sommervejr. Så er vi så på Hellerup station, som I kan se. Og stadig meget, meget lunt og sommervejr. Det er brølende helt i dag, kan jeg hilse jer at se. Den er godt lummer, det er vejr her. Så det er jo sådan noget bade, strandvejr, soppevejr. Bare fødder ned i vandet og komme ud og nyde det gode vejr. Sidde på håndklæder og nyde solen og komme ned og grounde. Og slappe af og sådan noget. Og det er min sidste feriedag, det her. Okay, så har jeg også en på søndag, fordi det er latterligt delt op. Men det er virkelig tid til forandringer, det er tid til transformation, det her. Det er tid til at gøre tingene anderledes, at være fleksibel, og, men også at tænke meget over, hvad er godt for mig. Det er meget, meget vigtigt at reflektere over det, og tune sig selv ind på, hvad man er bedst tjent med. Så lad os bare håbe på, at sommeren den var ved sådan her, så vil jeg skide på, at det er efterår, undskyld mit udtryk. Altså officielt er efterår fra om 2 dage. Det betyder ikke spor. September måned kan sagtens være varm. Og oktober kan egentlig også være temmelig varm alligevel. Altså lange bukser med korte ærmer. Det vil jeg nyde rigtig meget, fordi vi trænger til noget mere sommervejr. Vi trænger til nogle D-vitaminer. Og, det må jeg bare sige. Vi trænger i den grad til store forandringer. Og ja, hvis man giver op på sit arbejde, eller at det hedder det ikke, men hvis man vælger noget andet end at gå på arbejde, eller så skal man også have lov til det. Jeg tror, det er tid til at følge vores sjæls missioner. Hvad er det egentlig, vi er blevet inkarneret herned til? Og det kan I synes lyder vanvittigt og vildt og sådan noget. Sådan noget hokus pokus, halvkristen, buddhistisk pjat. Men det er nu det, jeg tror på. Og så kan I sige, hvad fuck I vil alle sammen. Altså, jeg tror egentlig mange af dem, der ser min video, er sådan set ret enige med mig. At følge sin livsmission, sin sjæls indre kald. Altså, fordi det er også det, der i sidste ende også i egoet føles rigtigt. Både at kunne gøre noget godt for sig selv, men også kunne gøre noget rigtig godt for andre mennesker. Og så farver den her forkvaklede, rådne verden. Altså, fordi moder jord sådan set, hun er sådan set god nok, den her jord her. Det er dem, der styrer verden, og den karmiske energi, vi har givet til dem, der styrer verden. Altså, at vi har givet vores magt og power væk til nogen, der bestemt ikke forvalter det her særlig godt, eller ønsker os noget godt. Og det finder os. Det finder danskerne mange andre ud af. Det finder de ud af de her år her. Og det går rigtig stærkt. Margrethevejen her ved siden af Hellerup Gårdsvej. Og hernede ligger bagved mig ligger stationen selvfølgelig. Nede bag der, hvor I kan se, hvor busserne er. Så som I kan se her, det er den irske ambassade, det her. For Irland. Og så og hernede, der ligger det der meget, meget kendte og også dyre, profiteret, formelle gymnasium, Øregård Gymnasium, tror jeg det hedder. Det kan I se lige om lidt, men det er i hvert fald det her ude her, det er et rimandskvarter. Det er et meget, meget materialistisk kvarter og et meget åndeligt fattigt kvarter. Det tror jeg godt, jeg tør at sige. Det gør jeg. Jeg ved for øvrigt ikke, hvis I ved noget om, hvad der sker over i Irland for tiden, så må jeg gerne sige det. Jeg ved også, at de irske folk er meget, meget mere vågne, end de danske folk er. Ligesom så mange andre er, ligesom vi ved, hvad der foregår i Storbritannien. Og i mange af de engelske byer for tiden, hvor folk går fuldstændig amok over de der drabsager, de har haft på unge piger og drenge. Hvor folk bliver stukket ned i gaderne. Det er helt forfærdeligt. Og så som I kan se her, så er det her Øregårds gymnasium. Total frimorsted, total the secret society sted også. I kan se på bygningerne. Både inspireret af det gamle Grækenland selvfølgelig, men bestemt også af de her sataniske, masoniske tendenser. Det er helt tydeligt at se også vinduespartierne og gavlen deroppe. Og det hele de lige efter bogen til sådan noget frimureri. Og det ved vi jo, man lægger mærke til alle tegnene. Vi tænker og taler på en anden måde. Folk er begyndt at vende sig mod det her, og
Det er der heldigvis også flere danskere, der begynder at se de her ting. Og det er idrætsanlægget bagved mig i det her rigmandskvarter her. Ellers ser det meget smukt ud, men der er rigtig mange frimodssymboler og rigtig mange herskabsfamilier, som det jo hedder, eller du ved, og Brændegårdsvej, du ved. Hvad nogen der kender det selvfølgelig, men altså overklassen og underklassen, det er som sagt, det er ligesom, det vil være lige så tydeligt her i Danmark som alle andre steder. Så er vi frem her ved campingområdet og strandpromenaden her. Som I kan se, det er sådan en rigtig dansk feriested, også selvom det ikke er helt Nordsjælland. Så er det faktisk meget ferieagtigt. Sådan, det emmer af en ferieidyl, dansk ferieidyl faktisk. Så det er skønt, man stadig kan gøre det lidt nu her og tage herned. Og ja, så er der mange, der siger, at vejret bliver dårligt om et par dage. Men indtil videre følge prognoserne, også fra den norske hjemmeside yr.no. Så var det her i hvert fald ved 12-13 dage nu. I må ikke hænge mig op på det. Lad mig kappe mit hoved af, hvis jeg tager fejl. Men lad os håbe på, at det ikke var ved. Det tror jeg faktisk. Det tror jeg faktisk, at det gør. Og så kan det være her næste uge, at jeg tager med en af de andre frihedskæmpere, som også er med til min dejlige fødselsdagsfest, at jeg tager op til nordkysten og får sådan en sommer stemning en eller anden dag, måske efter arbejde, eller en anden dag, hvor man er fri, og man kan opleve Hornbæk, eller Gilleleje, eller Tisvildeleje, eller Dronning Mølle, eller Liseleje, en af de der byer heroppe, som er endnu længere op ad kysten, helt op i Nordsjælland. Så nu venter jeg bare her på min veninde her, og herover der skal vi altså have soft ice med kaffe, og måske også en hotdog. Det er who knows, men har I hørt den soft ice i kaffen? Det er i hvert fald det, min frihedskæmperveninde, en af dem, hun er blevet helt pjattet med. Faktisk en idea an idea made by herself, vil jeg sige. Jeg tror stadig, man kunne være retoral, men hvis I lige prøver at fornemme stemningen af vejret her, så når I kommer videre hen i videoen og sådan noget, så prøv lige at mærke stemningen her. Det tror jeg, I kan mærke ud gennem kameraet ude på YouTube. Prøv at mærke en sommerstemning. Ja. Men så er det står, det er uden, det regner ud af. Nej, det er rigtigt nok. Så er det ikke. Så ellers er det ikke. Nej. Nej. Jeg skal ikke have noget, hvor at dyrene bliver behandlet dårligt. Nej, selvfølgelig. Den der.